Hvis man er medlem eller en del af et rockerbandemiljø, bandemiljø, men er motiveret for at komme ud af det, så skal samfundet tilbyde en vej ud af miljøet. Sådan står der i Justitsministeriets nationale exit-strategi. Siden 2011 der har myndighederne tilbudt exit til personer, der ved ud af den kriminelle underverden. Men hvad indebærer det? Hvornår er det, de kriminelle vil ud af det? Og hvor svært er det? Det er det, det skal handle om i dagens afsnit af Strafbart. Jeg hedder Jesper Hall. Velkommen til. Og Velkommen til dig, Peter Bjerg. Du er politikommissær i Midtvestlands Politi, og du øh, er sektionsleder i den afdeling, der har med exitprogrammer at gøre. Ifølge det Kriminalpræventive Råd, jeg vender kigge på deres hjemmeside, så står der, at øh, i Danmark er der omkring 1.200 personer, der er registreret som personer med tilknytning til rocker- øh, og bandemiljøet. Og Rådet skriver også, at der er jo et konstant flow af personer ind og ud af, af de her miljøer. Og nogle af dem, der vil ud og kommer ud, det er jo folk, der har gjort det, som de nok har i mange år ikke gjort så meget af, nemlig at henvende sig til jer og samarbejde med jer. Øh, vil du ikke lige starte med at fortælle, hvad er øh, et exit-program, og hvem står bag det? Jo, tak fordi jeg måtte komme. Og som du selv var inde på i din indledning her, jamen så er et uh, exit program. Altså det er et uh, en koordineret indsats imellem uh, politi, kommuner og uh, kriminalforsorgen. Og uh, det har til formål at uh, hjælpe uh, personer som du selv var inde på ud af ja, bande og rockermiljøerne. Du arbejder i i Midt- og Vestlands, uh, politi og, og, og og det er jo en kreds, og derfor ved jeg, at du, du kan ikke komme detaljeret ind på, hvor mange der er i exet hos jer. Og det er jo selvfølgelig af hensyn til deres øh, sikkerhed og deres forløb nu, hvor de gerne vil ud af øh, miljøet. Men kan du sige noget om, om der sådan generelt over øh, de, de senere år har været en udvikling i? Altså er der flere, der har tilmeldt sig, eller færre, eller kan man sige noget om det? Ja, man ser helt sikkert en, en udvikling i og med, at man også har udvidet målgruppen fra før, hvor det primært galt registrerede. Øh, rocker eller bandemedlemmer, så også til folk, der har en del øh, i netværk eller miljø. Det kan være folk, vi aldrig nogensinde har kendt til i politiet, øh, som de pludselig kommer og henvender sig. Okay, så de kan også få hjælp nu. Man skal ikke have et rygmærke eller være tydelig medlem af en bande eller en rockerklub. Altså, man kan også bare have en eller anden tilknytning. Jamen, det var du fuldstændig ret i. Altså, i forlængelse af nogle af de her bandepakker, der har været, jamen, der har man lidt... Øh, udvide tiltagene, øh, og især på forebyggelsen, øh, også det her med at få folk ud. Så man har udvidet målgruppen øh, til at involvere flere. Er der nogle øh, sådan store fald, eller store stigninger, øh, altså, sådan, hvor man kan se nu, at der mange, der melder sig, eller altså, sådan, følger det lidt hinanden, eller hvad? Det er klart, øh, der kan ske en motivation i et miljø, hvis øh, nogen lige pludselig tilmelder sig. Det har vi da oplevet. Der kan også være en konflikt i gang, der kan ske en masse anholdelser i et miljø, og der kan være forskellige ting, der motiverer. Øh, ja. Og netop de der omstændigheder, der, der er, når, når, når de kontakter, ja, og gerne vil have hjælp, det, det kommer vi mere ind på. I 2015, der blev der lavet sådan en national exit strategi øh, sidste år. Der kom der noget statistik på, hvordan det er gået med, med exit-programmer de sidste otte år. Øhm, og det er igen fra det kriminalpræventive råd I den her periode der har der været 784 visitationer til Exit-programmer øh, Ud af dem er 180 blevet afbrudt øh, Før der er blevet indgået En, en aftale og en exit-aftale Det er sådan når man sådan har fundet ud af At det det begge parter kan blive enige om At der skal iværksættes nogle tiltag Er det mm. korrekt forstået? Jo. Talene peger jo så på, at der er mere end tre øh, ud af fire visitationer, faktisk ender med en exit-aftale. Ud af dem, der så får lavet sådan en exit-aftale, så var det lige under halvdelen, der endte med at gennemføre forløbet. Det vil jeg så sige, at det den anden halvdel ikke gjorde, og det kan jo så øh, i nogle tilfælde, øh, ifølge det kriminalpræventive råd, være folk, der vender tilbage til miljøet, eller på anden vis kommer ud af det øh, og starter på ny. Hvornår henvender de tager typisk til jer? Er det, når de øh, er i fare, eller sidder i fængsel, eller hvor, hvornår, øh, hvornår ringer de? Der er mange forskellige øh, variationer af, hvornår øh, man kan være motiveret til at vælge et exit-forløb. Øh, man kan have fået en dom, og så er det typisk i forbindelse med ens øh, afsoning, at man øh, starter et exit-forløb. Så vil det være kriminelle forsoven, der, der starter det op. Det kan også være i forbindelse med prøveløsladelse. Jamen, så starter kriminalen for det op, og så overtager vi den ud i politiet sammen med kommunerne. Så kan det være, øh, man har været i det her miljø længe. Man har måske følt sig presset rigtig længe. Det kan være, at man er, ens sikkerhedssituation har ændret sig. Det kan være, at ens familiesituation har ændret sig. Øh, det kan være, at man lige pludselig faktisk bare gerne vil noget andet med sit liv. Øh, og man kan sige, at indsatsen... Altså, øh, vi er jo glade for, at det lykkes for så mange mennesker. Øh, for... Det er ret omkosteligt, både personligt og øh, også for samfundet, at have folk øh, som en del af, af et kriminelt miljø. Okay, så du siger, at det, det kan faktisk være i alle mulige øh, situationer. Det kan være, at der er en, øh, en konflikt i gang, øh, og det og måske have noget med sikkerhed at gøre. Men det kan også være en familiesituation. Hvad kan det være? Jamen, man kan jo kun blive øh, forældre lige pludselig. Så kan det være, at man føler et, øh, et større ansvar. Måske øh, reflekterer lidt over øh, sin egen tilværelse. Det kan være, at man, øh, det går op for en, man skal til at være, være en rollemodel, og øh, det kan man være på mange bedre måder, end at, at være en del af et kriminelt miljø. Okay. Er det også, noget, øh, not, når øh, det er løbet løbsk, måske med noget gæld eller kriminalitet? Det kan det også sagtens være, ja. Altså folk kommer og henvender sig. Det, øh, det kan være, at man har haft en, øh, en funktion, hvor man øh, har flyttet rundt på... Nogle store kontantbeløb, eller, eller noget, der har en værdi, og, og det mister man lige pludselig. Det kan være, at man er blevet farrådet af noget rivaliserende. Det kan være, at politiet har taget det i sin varetægt. Jamen, så står man måske lige pludselig øh, med nogle problemer. Og der, der siger du også, øh, at der er jo også dem, der ikke er registreret medlemmer af rock- og øh, klubber. Men folk, der måske har en eller anden tilknytning, altså det, de, de ringer også til jer. Og hvad, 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 hvad kan et eksempel være her? Jamen det kan være lidt som ligesom jeg lige var inde på her, at øh, man lige pludselig er inde ind i et miljø øh, perifærdt øh, og har svært ved at se sig ud af det. Man bliver måske bedt om nogle tjenester, om at opbevare noget, om at flytte rundt på nogle ting, øh, og lige pludselig står man måske i noget gæld. Øh, det kan være rigtig svært at sige, at øh, det har jeg faktisk ikke lyst til længere det her. Og så øh, kan folk øh, så se, oplever vi, at folk henvender sig til vores exit-koordinator, og det er ikke folk, vi nødvendigvis kender øh, registreret i politisystemet. Hvad er nu? Nu siger du at det er er det er jo jer, det er kriminalforsorgen og så er det kommunerne. Det er ligesom et, et, et samarbejde på tværs. Hvad er jeres rolle? Vores rolle er øh, primært den øh, den indledende del, altså visionsdelen. Så øh, når folk øh, henvender sig, jamen, så øh, sætter vi et møde op og så øh, får vi talt om tingene. Det er ikke at folk øh, kommer med oplysninger øh, eller noget som helst øh, der kan betegnes som at øh, angive, men mere i forhold til deres situation. Vi prøver at, at få uddybet hvad er motivationen, øh, hvad er din, øh, din rolle i det her netværk? Øh, kan vi efterprøve nogle af de ting? Øh, hvad er din øh, risiko? Øh, er der en, en sikkerhedsrisiko for dig? Øh, altså hvad for en indsats har du brug for? Det er ikke altid at det måske er exit programmet, der så er det rigtige, men så kan vi så vejlede ind i en anden retning. Og det gør vi jo så, at vi har nogle tiltag, vi kan, vi kan tilbyde, øh, hvis man beslutter at indgå en, en exit-aftale, altså en, en kontrakt. Øh, og der får man også kommunen med en år, fordi det er må væk dem, der, øh, der, kan tilbyde en masse øh, fra den offentlige kasse. Hvad er det for nogle, øh, øh, hvad er det for nogle krav, I stiller til dem? Hvad, gør, at de kan komme med i sådan et forløb her? Jamen altså for det første, så skal de være motiveret af de rigtige årsager. Så... Øhm, Hvordan tester man det? det? Jamen, det gør man jo ved interviewen, og, øh, at interviewe dem og få bygget noget tillid op og, øh, og vurdere, om ikke de fremstår ja, ærlige i, i, øh, i deres forklaring. i det. Ja. Så der er ikke nogen forventning fra jer eller krav om, at de også skal give jer nogle oplysninger? Nej, det er, det er lidt en misforståelse. Det her er ikke, øh, at vi tømmer dem fuldstændig for, for oplysninger. Altså, det... Øh, Tværtimod, hvis først de indgår i, i en exit-aftale, så, øh, så må vi som politi ikke begynde at forvente, at øh, vi kan få alle mulige oplysninger. Det er ikke en del af det. At de her tiltag, I kan sætte i værk, Kan du så nævne sådan konkret, konkrete? Hvad, hvad er det, I kan tilbyde dem? Er det på vej ind på arbejdsmarkedet eller uddannelse? Er det, er det sådan nogle ting? Det er måske kommunen, der, der står for den del? Ja, så altså man kan sige, at det indledende her, det kunne eksempelvis være en relokering øh, til, til noget, noget midlertidigt. Øh, Bo andet sted. Altså blive flyttet i et eller andet ja. hus eller en lejlighed ja. langt væk? Det kunne det godt være, ja. ja. Øhm, det kan vi øh, iværksætte øh, ret hurtigt. Og så... Øh, så kan vi tilbyde ja, faktisk psykolog. Øh, mange her har måske aldrig talt med en, øh, lært sig selv at kende. Øh, mange oplever vi også går med, efter mange år i sådan et miljø her, måske en angst eller noget opbygget PTSD. Der kan være mange ting. Der kan også være nogle diagnoser, man aldrig nogensinde er blevet udredt for. Bare det der med at få en anden til at sætte nogle råd på også fordi den her beslutning er ikke nem. Man bryder sådan set med, med noget, man, der måske har været hele ens liv. Ja, jeg tænker, det må også... Det må også være bizart et eller andet sted for dem at skulle, øh, skulle ringe til jer og, og lige pludselig sætte sig og samarbejde med jer. Det er vel ikke det, de har sådan øh, gjort, gjort så altså, meget ud af før i tiden? Nej, det er jo, øh, det er jo en helt anden øh, måde at øh, interagere med politiet, end man nok har gjort tidligere. Det er også derfor, vi gør meget ud af at, øh, at skille tingene fuldstændig ad, Og vores øh, exit-koordinatorer har en helt anden tilgang, end, øh, end hvad man måske kunne forestille sig. Ja, klassisk politi vil være. Det er med formål for at understøtte den her kandidat her, altså den, der, der kommer. I forhold til nogle af de ting, vi også kan tilbyde, jamen, så er det også noget, som er at få fjernet tatoveringer. Ja. Bande, rocker, tatoveringer med laserbehandling, få lavet cover op efter føgerne. Vi kan også tilbyde allerede i opstartsfasen, altså nogle, hjælp med nogle små ting, altså sådan noget som øh, måske en cykel, eller hvad ved jeg, så man kan komme lidt omkring i øh, et rejsekort. Altså, øh, ja. Okay, så det spænder faktisk ret bredt med, hvad ja. I kan gøre for at hjælpe dem? Øh. Ja, det vil jeg sige. Vi er jo så begrænset af, af vores ressourcer, og så er det jo så en, en kommunal indsats derfra. Du er du selv inde på i forhold til job og så videre, jamen altså man kan, man kan få en mentor. Det gælder også om hurtigst muligt at få visiteret, hvad, hvad kapacitet har en en mulig exit-kandidat. Altså, hvad har man uddannelse? Har man overhovedet nogen? Hvad kan man? Har man et misbrug, man skal have gjort op med, måske? Altså, så vi prøver at lave nogle små delmål, som, som er realistiske at nå, så, sådan en kandidat her ikke skal, skal gabe over for meget. Hvordan er det så for, for, for jer, altså for, for dig som politimand? Ikke? Du, du har tidligere været i nogle afdelinger, hvor du har jo har været, det har været en lidt anden interaktion, og nu, sidder du og, samarbejder med, dem. Ja, det, det vil sige er enormt meningsgivende. Jeg synes faktisk, at, at når man har kendskab til, til den løbebane og den, den organiserede kriminalitet, som jeg har beskæftiget mig med tidligere i, at bekæmpe, jamen så er man også bevidst om, at det her er heller ikke et kluvertigt liv, og mange af dem, når man har dem på tommerens jamen de, de ønsker sådan set nogle andre ting, og når du først kommer lidt ind under og får noget fortrolighed, altså en, en samtale med dem, jamen så altså, mange de drømmer skulle om om noget andet, det gør de. Øh, og med det her, jamen, altså, det er et ret seriøst tiltag, hvor man, øh, det kan være svært for alle at gennemføre, men om ikke andet så kan man i hvert fald få, få plantet et, et frø i forhold til at, at komme ud øh, til et bedre liv. Jeg kunne godt tænke mig at vide, hvad der sker, når man så øh, får lavet sådan en aftale med jer. Er det noget med, at man bliver øh, kørt til et hemmeligt sted i udlandet og får en helt ny identitet, og, og man får lavet kosmetiske ændringer? Det er jo måske det, som mange øh, tror, det går ud på. Ja, det lyder i hvert fald som en meget god film, det der. Øh, nej, det er ikke sådan et exit program, øh, det kommer til at forløbe. Øh, mange forveksler måske lidt med, med et vidnebeskyttelsesprogram. Øh, det her, det er jo en vej ud af ekstremt miljø. Øh, så ja, selvfølgelig skal man have, have flyttet folk fra, fra det miljø, de nu engang er i, og deres nærområde. Øh, det hjælper vi selvfølgelig med. Øh, så øh, så skal folk jo også forstå, at, øh, at, at man skal bryde kontakten med der, hvor man kom fra. Det er jo også en, en typisk faldgruppe, men altså det, det, er man nødvendigt. det er simpelthen nødvendigt for at kunne, kunne gennemføre det her. I forhold til at få ændret på sit ansigt og øh, udtryk, jamen altså vi hjælper jo med, at, øh, man, hvis man har tatoveringer, så kan det blive fjernet. Meget øhm, er det jo en, en, en ændring i, øh, ja, i hele din personlighed, og, og hvordan øh, man måske har opfattet sig selv, og hvordan andre opfatter sig. Øhm, det, det gælder om, det er hurtigst muligt at komme ind i, i en indsats, hvor, øh, hvor man får øh, understøttelse, øh, især det kommunale system. Altså, øh, mange de får en, en mentor, der kan, der kan assistere dig øh, til at bygge dig op igen. Øh, imod det vi andre måske kalder en en småborlig tilværelse, men uh, i må væk en, en lidt uh, fredelig tilværelse. Hvad er så forskellen på uh, sådan et exitforløb og så altså et vidnebeskyttelsesprogram? Altså ved et vidnebeskyttelsesprogram, så vil en person jo uh, ligge inde med en masse information, uh, som man har valgt at at videregive uh, til politiet om uh, eksempelvis en uh, gruppering. Uh, og det kan være information der virkelig kan kan få nogle mange år i fængsel, og derfor Reagerer miljøet selvfølgelig øh, voldsomt på det her, og man har en, en, en ret ophøjet øh, risikovurdering mod sig. Ja, der er, det er jo folk, der fortæller om øh, nogle ting, og det er det jo ikke nødvendigvis i et exit-forløb. Der behøver man ikke at fortælle, hvad der er foregået i det miljø, man er kommet fra. Nej, der skal man netop ikke fortælle om. Øh, det er fordi, du er motiveret til at forlade det her miljø. Det er det, vi tager udgangspunkt i. Men nu sagde du, at det er ikke er sådan, at man i et exit-forløb kan få den her makeover og blive flyttet til udlandet, og det er helt stort apparat, men, men, men i nogle tilfælde kan, altså, bruger I så også nogle af de her greb for at beskytte en person? Altså, i nogle tilfælde kan det jo være den vejledning, man må give folk, så er det måske ikke os, der understøtter længere. Altså, så det rækker vores måske ikke helt dertil. Så må vi jo hjælpe med, med det, der. så langt vi nu kan kan trække det, ikke? Ja. Når der så er øh, en, der, der, ringer, og øh, det er måske en person, der har begået kriminalitet, og, og måske har en kæmpe gæld og, og alle mulige ting, altså, øh, kan, I så, øh, kan den person så undgå at få nogle straf, eller få en mildere straf, hvis de kontakter jer? Altså at indgå en exit-aftale, det er ikke en familieomstændighed. Øh, der må man desværre stå ansvar for det forbrydelse, man nu gang. bliver øh, kan skyld i. Så der er ikke noget at komme efter på den måde. Det er, nej, man bliver ikke fritaget straf. Det er der ikke, nej. Man bliver heller ikke prøveløslet lang tid før tid. Det kan være med til at tale ind i, at man kan blive prøveløslet, hvis man er et exit-forløb, mens man sidder inde. Men hvis nu der er en, der ringer og siger, at han er, han, han er på spanden, han føler sig utryg, at der er måske en konflikt, eller han skylder nogle penge, eller han kan ikke komme ud af, af den klub, han er i, og der, og der er måske... Og I vurderer, her er der en... en en sikkerhedssituation, der, der der skal tages hånd om. Altså, hvad, hvad, kunne, hvad kunne der så ske? Du nævnte det der med, at, at en relokation, re re eller det, er det I kalder det ikke, i flytter ligesom en et hmm. sted hen. Hvordan, hvordan kunne det forløbe? Jamen altså, så vil man øh, ja, få en relokering, altså blive placeret et, et andet sted, øh, og for til at holde meget lav profil. Øh. Og så kan man jo øh, få en. Øh, vi kunne udstyre folk med en overfaldsalarm. Så kan vi jo. Øh, <coughs> Vi kan jo have en, en plan inden ved, i politikredsen. Øh, den politikreds, man nogle gange bliver øh, placeret i, hvor vi underretter om, at vi, vi har en her, hvor der er, der er, en sikkerhedsrisiko, sådan, så de også orienterer. Ja. Så sidder de måske i et hus eller i en lejlighed. Gør de så det alene? Må de kontakte deres familier? Øh, eller hvordan foregår det? Ja, der, er, det er vidt forskelligt, hvordan øh, folk og hvad de lidt har tilbage af netværk øh, og relationer. Nogle har måske brændt rigtig meget af i, øh, Ja, I deres anden karriereforløb, <laughs> øh, hvor andre har et rigtig stærkt netværk, øh, måske en, en stærk øh, partner eller forældre. Øh, det er muligt for dem også at, at komme med, og man er også meget velkommen til at, at kontakte. Vi opfordrer til, at man gør god brug af, af sin nærmeste i, for at støtte øh, i forhold til det her. Ja. Det, det kan være en rigtig øh, ensom. Øh, kamp, man lidt øh, byder sig selv i og med, at man skal bryde med alt det, man kendte før, og øh, ja, det er da klart, når man placeret, bliver placeret et helt andet sted, hvor man ikke kender nogen, jamen, øh, så er der jo selvfølgelig en, øh, en periode i starten, der der kan være lidt svært at komme igennem. Er der også... Øh, altså man ved jo, at, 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 at narko i hvert fald er en, en stor del af miljøet, i hvert fald at det bliver solgt meget, men jeg tænker måske også, at der er nogen, der, der tager det selv. Er det også et, et issue for dem? Ja, det er helt sikkert en faldgruppe. Altså, øh, også hvis man øh, måske har undlet at oplyse om, hvad ens reelle misbrug er. Øh, fordi det er jo klart, at hvis man bliver placeret et andet sted, og man har nogle abstinenser, jamen, så begynder man jo at opsøge det. Ikke? Og, jamen, så lige pludselig så, så, er man måske i et andet miljø, øh, skylder nogle penge, eller er politiet er involveret igen. Ikke? Så det er selvfølgelig rigtig uheldigt. Men det, det, altså, det lyder jo som, det, det er jo rimelig kendt, at øh at det er svært at komme ud af, af bandet rockermiljøet det kan det være af, af flere årsager mm. Men det lyder også til at det, det er også en, det er også meget svært at komme sådan ud af nogle, nogle problemer der ligesom er øhm, ja det ved jeg ikke altså nogle nogle andre altså for eksempel det misbrug øh, manglende uddannelse altså, det er også svært at komme ind i, i en ny bane ja det er rigtigt. Og det, det, er vi meget bevidste om, og det er også derfor, vi, vi sætter nogle realistiske delmål, man opnår sammen med. Vores exit-koordinatorer ved politiet, øh, jamen altså, de står ret meget til rådighed. Der er en, jævn der er en kontakt, ofte daglig, øh, for at støtte, øh, understøtte. Det kan være, at man skal til møde øh, med et jobcenter et eller andet. Jamen altså, det er ikke ualmindeligt, at vi kører dem til dem måske er med første gang. For mange har måske ikke haft åbnet deres skattemappe nogensinde. <laughs> jamen, få hjælp til sådan nogle ting. Ja. Er, det, er, det, er der både dem, der er sådan fuldstændig øh, altså meget i, i, inde i, i en rockerklub, øh, bandgruppering eller er der også dem, der sådan er på vej ud i forvejen? Er der nogen, der ligesom allerede er Ja, der er nok nogen, øh, det er helt sikkert, der har taget øh, et afsæt. Altså, et, øh, de har kørt op med sig selv, at, øh, at det her, det vil man gerne ud af, og så har man måske taget til løb. Man har måske allerede øh, skåret ned for sin aktivitet i, øh, i miljøerne, øh, og har kørt op med sig selv, at, at det man er man klar til at forlade det her. Ja. Er der nogen, der bryder aftalen øh, og vender tilbage til det, de kom fra? Ja, det ser vi desværre også, og det kan der være forskellige årsager til. Øh, det er ikke alle steder, det bliver lige godt accepteret, og man forlader et miljø, og det kan sætte noget pres på. Man kan måske opleve en situation mod sin nærmeste. Der kan være forskellige årsager. Det er heller ikke for alle. Man må måske ikke helt klare til det her exit-forløb her. Uagtet vi forsøger at støtte så meget op, som vi nogle gange kan, jamen så, så kan det gamle liv trække. Ja. Er der også nogen, der udnytter det? Ja, det ser man jo desværre også. Og det er jo også derfor, man forsøger at have så grundig visitation som muligt. Men øh, det er klart, nogle nogen øh, udnytter til at måske blive flyttet, har måske er måske ikke interesseret i at forlade et, øh, et, et bandemiljø eller et rockermiljø, fordi der er også meget identitet med det, øh, men man er måske endt i øh, nogle problemer øh, lige her og nu, som, som man gerne vil have hjælp til at få løst. Og, og så tænker man måske, at exit-programmet kan løse det. Men der er vel også nogle gode eksempler, tænker jeg. Der er jo, som jeg nævnte i indledningen, også en del af gennemførelsen af et exit-forløb. Ja, og det er jo det, der gør det hele værd. Øhm, der, er jo, der er jo folk, der får øh, taget fuldstændig afstand fra det her, øh, kommer af med tatuering, hvis man måtte have det. Det bliver nogle rigtig gode rollemodeller for, øh, for deres børn og deres nærmeste, går i uddannelse, får arbejde, og så er det jo, at, øh, at, at sådan et forløb her, det stopper. Noget af det, vi også ser folk, det er jo, øh, eller vores kandidater, det er jo, at de oftest har opbygget en enorm gæld især til offentlige det kan være at man har, man har nogle tabte retssager hvor man skylder en masse sagsomkostninger jamen den del øh, får man også hjælp til det er jo ikke fordi man bliver gældsfri fordi man går i, i et exit forløb men øh, når, man, når man gennemfører og man, øh, man er rigtig godt på vej jamen, så står man klart stærkere til til eksempelvis en, en gældsernæring, eller, eller hvad det er hvor det er tak fordi du vil være med her Peter Bjerre vi er ved øh, vejs ende i det her afsnit af er men vi er tilbage igen i næste uge Tak fordi du fulgte med.